Den her lektion, den hedder at tage hovedet ned, og det er en lektion, der kan gøre livet lidt lettere på staldgang, når man skal have hovedtøj på. Men det er også en lektion, der er yderst hjælpsom, hvis man har en urolig hest. Når man så tager hovedet ned på hesten, så kan det være med til at undertrykke flugtinstinktet hos hesten. Øvelsen udføres med negativ forstærkning, det vil sige, at jeg lægger et træk under i grimen, eller i det her tilfælde kapsulen. Det kan også være et tryk ovenpå, eller et tryk op på nakken. Jeg lægger trykket, beholder trykket, indtil hesten giver efter, så får hun ros. Lad os prøve. Jeg starter med her på nakken. Lægger et tryk. Dygtig. Dygtig. Ja, det var fint. Det var fint. Så jeg kan lægge det som et træk heroppe. Ja, og jeg kan trække hovedet helt ned. Dygtig. Dygtig. Når hesten har hovedet nede ved jorden, så står benene stille. Og når benene står stille, så kan den ikke løbe væk. Dygtig.